Vi har arbejdet med UVC de sidste 10 år, primært inden for industri og lignende. Og grunden til, at vi har haft en relativt god succes, det er, det er fordi UVC er lys. Og i og med, at vi arbejder med lys, så har vi nogle muligheder, man ikke har med almindelig kemi. Vi kan gøre overfladen ren uden at røre ved dem. Det betyder, at vi behøver ikke have kontakt med et bord for at gøre det rent. Vi kan lyse på det. Vi bruger ikke kemi. Vi behøver ikke have sprit eller klorprodukter eller lignende. Vi bruger bare lys. Vi har ingen resistent, hvis man typisk hører om, øh, op igennem 90'erne og 00'erne, hvor man begynder at få klorresistente bakterier i hospitaler og lignende. Det sker ikke med lys, fordi hvor den store forskel på UVC i forhold til kemi, det er, at vi lyser på tingene, og når lyset går ind og ødelægger DNA, af en A, så har organismen ingen rigtig mulighed for at forsvare sig. Og derfor får vi ikke de problemer med resistent. Samtidig med, vi slipper også for, at hvis man gør noget rent, og simpelthen risikerer at tørre og flytte problemet rundt på bordet. Vi rammer der, hvor lyset er, og er effektive der. En anden stor fordel, det er, at vi har ingen karenstid. Forstået på den måde, hvis vi nu gør et rum rent med rigtig skrab kemi, så er vi nødt til at lufte ud bagefter og sørge for, at luften er ren og frisk, inden mennesker kan komme ind igen. Fordelen ved lys, det er, som man kender fra lampen derhjemme. Når jeg trykker på knappen, så tænder lyset, så virker det, når jeg så trykker igen, så slukker lyset, og så er der ikke noget tilbage. Jeg kan gå ind i rummet helt uden problemer. Måden vi bruger UV i dag, det er, at vi bruger det til vand, til at sikre ren vand. Et eksempel det kan være for eksempel New York. Alt deres spildevand går igennem UV-filtre for at sikre, at man ikke slipper bakterier ud i naturen. Vi bruger UV til overflader. I produktion, hvis man har noget emballage, hvor der skal kød eller andre fødevarer i, så belyser vi det med UV indsiden for at sikre, at det er rent, når kød Det kommer ned i. Vi arbejder med luft, for eksempel, hvis man nu skal sikre en produktion, at de ikke får beskidt luft ind, når de nu skal håndtere vores fødevarer eller lignende. Jamen, så kan vi sætte UV-lamper ind i luftkanalen, og derved sikrer vi, at der ikke kommer svampe eller bakterier eller lignende med ind i produktionen. Så UV kan bruges rigtig, rigtig mange steder. Vi bruger den meget industrielt. Det er både fødevarer, det er farme. Men man kunne også forestille sig i de her tider, at man kunne sætte en UV-lampe op på et toilet, så man sikrer, at hver gang en har været inde forbi toilettet, så blev alle overflader desinficeret med lyset, for at sikre hinandens sundhed. Og det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Og hvis man ved, hvor nu vi virker, og tager sine forholdsregler, så er det faktisk som at bruge et hvilket som helst andet produkt. Om det er alkohol, eller klor, eller lignende. Bare med den store forskel. Vi heller ingen kemi ud i naturen. Vi arbejder kun med lys, og det virker, når vi tænder, og det holder op med at virke, når vi slukker.